Odense Kommune står lige nu over for massive besparelser på byens børn- og ungeområde. Derfor skal de mange fritids- og ungdomsklubber lukkes ned, og der bliver derfor færre steder for børnene at mødes. Nu skal vi til St. Clemens, hvor børnene, lidt endnu, kan lege med vennerne. Billiard, brætspil og bål. Her er legen på lånt tid. Den ene dag er den der, og så den anden er den der bare ikke. For det tegner skidt for klubben, som 10-årige Miriam og vennerne bruger hver dag. Så kan man bare komme herned og slappe af og hygge sammen med nogle venner og bare være fri, lave hvad man vil. Men det hele bliver snart vendt på hovedet, for det hyggelige frirum Ja, det er der tingene sker. vil fra januar ikke længere være i kælderen på St. Clemens skolen, da børne- og ungeforvaltningen skal spare 13 millioner kroner på klubberne. Vi har op mod 50 steder, vi har klub. Og det er klart, når vi skal lave den slags besparelser, som vi skal lave nu, så kan man ikke bare skære ned i åbningstiden eller sådan noget. Så må man simpelthen reducere antallet af steder, hvor der er klub. Ændringen af klubstrukturen går under titlen Stærk fritid, stærke unge. De nuværende 3 ungdomsskoler, der råder over fritidsklubberne, skal hver især pege på 3-4 steder, hvor der skal ligge et ungdomshus. Nina Øenslager er områdeleder i Ung Syd. Her har de allerede taget stilling til husenes placering. De yderområder, vi har, der vil ikke ligge klubber længere. Kommer der til at ligge et ungdomshus i St. Clemens? Nej, det gør der ikke. Nina Øenslager har udpeget 3 områder i syd til ungdomsklubberne: Hjallese, Virkelyst og Gården. Fra St. Clemens til Hjallese er der 5,3 kilometer. Miriam og kammeraterne skal altså i fremtiden langt væk fra klubben her, hvis de vil være med i det nye fællesskab. Det vil være noget lort for mig, ever. Ja, der kan man da godt få helt gåsehud over, hvis man tænker på, hvad der sker med dem. Vibeke Felt er daglig pædagog i klubben. Hun finder det meget problematisk, at børnene skal væk fra St. Clemens. Vi kan se, når vi laver aktiviteter andre steder, altså det er svært at trække dem fra St. Clemens med ud. Jeg ville have det lidt dårligt med, at den vil lukke, og så skal der starte en ny, hvor man skal et stykke hen, og det bliver bare aldrig det samme. Så jeg vil nok ikke komme så tit. Og søger børnene ikke ud i fællesskabet, har det alvorlige konsekvenser. Det mener Lone Tang Jørgensen, der er lektor på pædagoguddannelsen og specialiseret i børns skole og fritid. Selvfølgelig er det sådan, at det er de nære relationer, der betyder noget. Det gør det for os alle sammen, og det gør det jo også for børn. Altså, så børn og unge spejler sig jo i hinanden og har jo brug for, kan man sige, også at være i et miljø, der er trygt. Og de mest ressourcestærke vil måske også være dem, der har lettest ved at flytte sig, men der vil være en gruppe, som måske er dem, der har allerstørst behov for et professionelt miljø omkring dem. Så vil det jo for mange kunne føre til større ensomhed, til større isolation, til at have vanskeligheder ved i det hele taget at kunne begå sig i miljøer sammen med andre, som jo også vil have konsekvenser for deres videre livsbaner og for deres trivsel og læring i det hele taget. Torsdag den 2. juni var organisationer og pædagoger i Odense Kommune samlet om fritidslivets betydning for børn og unge. Alle børn har ret til et businessliv. Børn- og ungerådmand Susanne Crawley erkender dog, at ikke alle børn fremover vil have klubtilbud tæt på skolen. Vi dækker byen dårligere, end vi har gjort. Og så er der nogle børn, som kommer til at cykle lidt længere efter deres klubtilbud. Vi har gjort det ud fra den filosofi, at stærke børn bedre tåler en besparelse end udsatte børn, velvidende, at der også er sårbare børn i normalområdet. Men at nogle børn skal flytte sig fra fællesskabet, falder ikke i god jord hos Amir Mamutovic. Han har daglig kontakt med beboerne i St. Clemensparken, hvor mange af klubbens børn bor. Vi har nogle forældre, nogle børn herude i området, som ikke har en tradition med at være bevægelige. Men det drejer sig vel om en 5-6 kilometer. Kan børnene ikke bare cykle eller tage en bus? Det vil man tænke, hvis man havde ressourcerne til at bevæge sig i den lange afstand. Susanne Crawley indrømmer, at der med besparelserne vil blive skåret i børnenes tid i klubben. Vi har Maria ude i St. Clemens, som skal 5-6 kilometer hen til den nærmeste klub, og hun får fri fra skolen kl. 2-3 om eftermiddagen.
og skal være hjemme igen omkring klokken 5:30, hvor hun skal spise aftensmad. Er det så realistisk, at hun når ud i en klub og får noget socialt ud af at være der? Altså, ja, hun kan jo være der et stykke tid. Hun kan ikke være der lige så længe, som hun plejede. Det ved jeg. Klokken er 5, og Miriam går hjem til Sankt Clemensparken. De fleste fra min klasse går mest ned i den her klub, fordi det ikke ligger så langt væk, og når klubben lige pludselig bliver rykket, så er der så mange, der har talt om, at det bliver mere besværligt. Der kommer så mange forhindringer, som man bare ikke kan klare, og så vælger man bare at sige nej til klubben. Det synes jeg gør en forskel, som ligesom får mig lyst til at komme mere i klub, og bare ikke være derhjemme og lave ingenting. Hej. Og det var altså her til formiddag, at sparekniven kom lidt tættere på Sankt Clemens. Det nye forslag om ændring af klubstrukturen er nu sendt til høring, og man forventer, at det vil træde i kraft ved årsskiftet.